Jeg bor hele dagen. Hej. Hej, og velkommen. Og hak med jer to. Og Peter. Brit pladsen af derovre, så lave det. Har I talt? Skal jeg betale nu? Ja, jeg godt. Skal det, fordi jeg har den her kasse med. Jeg skal bare have penge. Og du skal bare have penge. Er du tørstig? Du flade lærker. Gud skal lov, at jeg kan mærke alt det, der er ven med mig. Har du det som jeg, er du bus med himlens øvle og skøvens vilde træ. Kan du mærke alle hjerte, som banker her? En tauren, en halv for glemt mig af. En plastikkurs, en fisk. Ej, sluse øjne, de elsker nemlig dig. Er du dus med himlens øvle og skøvens hvide fær, så har du fundet ud af noget, som er meget værd. En litorn, en halvknit, en halv for glemt mig af. En henrej, en ravpluks, de elsker nemlig dig. Er du dus med himlens fugle og skøvens vilde træer, så har du fundet ud af noget, som er meget værd. En sportswips, en slutspurt, en halv for glemt mig af. En spondblad, en spotgris, de elsker nemlig dig. Er du dus med himlens smule og skovens vilde træer, så har du fundet en til dig. Som vil leve alle mest vær. På grønne skov, hvor skur jeg hjemme, hvem kan jeg nå, at vores venner, hvem har vel en bedre ven? Jeg spørger igen, er du dus med himmelens fugle og skovens vilde træer, så har du fundet ud af noget, som er meget værd. Coming up. Twist, er det ikke rigtigt? En ørn twist, en halv for glemt mig af. En snart gulp, en dinosaurus gulp, i nemlig dag. Er du dus med himlens fugle og skovens vilde træ?
toilettet. Og skriver forholdsreglerne. Tak, det er i maven. Vi skal bare gå. Fra venstrefløjen. Ikke hvis jeg står sådan her. Helt. Hans Jørgen. Doris. Ajo. Bjørn. Palle. Kirsten. Ja, og Margareta. Og nok ser vi både effektive og kompetente ud. Men der skal ikke frines. Men i denne forbindelse vil jeg gerne præsentere fire unge, smukke, der er nogle spørgsmålstegn der. Men der har hjulpet os med at gøre denne her begivenhed mulig i dette format. Så op på scenen, hvis jeg må bede Morten, Thomas, Jakob og Hugo. Jubel! Skal I ikke give dem en hånd? Og vi vil meget gerne sige tak for hjælpen. Nej, Morten! Jakob! Og vores oplysningsmand, Hugo. Thomas. Og giv dem så en hånd alle sammen. Vi vil desuden takke alle dem, der har hjulpet os de her sidste par hektiske dage. Nu giver jeg ordet videre til Kirsten, kommer med nogle praktiske bemærkninger. Ja, jeg har jo ikke ret meget styr på pladsen her, for jeg har jo siddet deroppe og taget imod entré og krydset af. Hvis der er nogen, der ikke er blevet krydset af endnu, så skal de henvende sig hos mig inden for ikke så lang tid. Men noget af det vigtigste i aften, det må jo også være, at vi skal have noget lækkert at spise. Og
der har vi arrangeret det sådan, at hvert af værtsparrene her har en serviettefarve. Der er fire forskellige serviettefarver ude på bordene, og hør nu godt efter. Det er de voksne, der sidder ved bordene med de farvede servietter, og børnene, som der er kommet lidt flere af, end vi havde regnet med, skal sidde ved de små borde her i midten. Men vi må prøve at tage nogle havestole hen og finde ud af det. Men nu kommer farverne. Hvis nogen af jer skulle være i tvivl om, hvem jeres værtspar er, så må I sørme spørge, ikke? Men Palle og Doris' gæster skal sidde ved... Ja, det er Doris. Skal sidde ved rød farve. De fleste andre vil sidde oppe i den ende. Margrethe og Hans Jørgens gæster skal sidde ved gul farve. Jeg kan kun lide grøn. Og Ejo og Jørgens gæster skal sidde ved grøn farve. Og jeg skal lige i parentes tilføje, at det indbefatter Tine og hendes gæster også, ikke? Og så er der Kjeld og mig tilbage, Kjeld og Kirsten. Det er blå farve. Og da vi er så mange, så skal vi også have tilløbet stablen sådan rimelig fornuftigt, ikke? Så vi kræver altså, at før nogen får med, så skal vi alle sammen sidde ude på pladsen. Og så tager vi et bord ad gangen, men rimelig hurtigt. Så vil der være kød, og så salat til selvbord. Men jeg håber, det kan overstås inden for en rimelig tid. Det er bare første gang, ellers kan man gå op. Der er vinsalt. Og ølsalt. Altså, der er specielt vinbetjening på her til maden. Ja. Når vi så sidder ned alle sammen, så vi kaldt op bord for bord, som jeg sagde. Rent praktisk, så er der også alt det her med toiletforhold. Dem har vi jo ikke så mange af. Vi har jo godt bygget et flot toilet. Det er mest til damer, ikke? Mænd må sådan lige gå i periferien og vikle lidt. Vi har også toiletter i huset, det røde hus derhen, og i det hvide hus på den anden side af vejen, der er også toiletter. Lige over, fordi det er femte gang, vi holder den her Herringløse Festival. Vi startede første gang i 81, og så har vi holdt nogle pauser på grund af nogle små rollinger. Men vi kan i aften præsentere den femte lille Herringløse Festival. Og derfor så synes vi også, at det har været rigtigt at invitere en prominent person til at komme og ligesom at klippe snoren over her og byde rigtig værdig hjælp velkommen. Det er sådan, at vi har lidt efter Erling Bjergbakke, som er vores borgmester her i Gundsø Kommune. Vi har ikke kunne finde ham. Jeg ved ikke, om han har faret vildt ude på den nye natursti i Gundsø Kommune. Så er der selvfølgelig den gamle borgmester. Han kunne have kommet ned ved faldskærmen her. Men det har vi så droppet. Jeg gjorde så det i formiddag, så jeg tog ind til byen og gik ind i Nyhavn og ville have mig en fadøl. 30 kroner for en fadøl. Tager det 10 kroner herovre. Det ville jeg så ikke give, så jeg gik ned i de små stræder for at finde mig en hyggerpils. Og min jagt efter en hyggerpils, der stod jeg så på en firlingegård. Inden midt i København. En firlingegård. Og i den der firlingegård, der går en gammel dame inde, eller en ældre dame inde. Og jeg kommer i snak med hende, og det viser sig egentlig, at hun er ekspert i at klippe snore over. Så jeg vil godt her i aften sige, velkommen til dronning af Herringløse, dronning af Danmark, Margrethe Rummertal 2. Værsgo. Tak, hjertet tak og hjertet tak. Tak, tak, tak. Nej, den behøver vi se. Så sidder du lige. Det er ligesom om, der mangler et eller andet. Så, det var meget bedre på solen. Ja, vi må hellere se at komme i gang. Ja. 1989. Hvad et meget dejligt år. Vi så... Nytårstalen. Jeg har virkelig ikke haft en jakke på siden.
Ja, men her bor jeg sandelig dejligt herude i Herreløse. Sig mig, det er vel ikke sådan, at der er en købmand til stede? Er der en købmand til stede? Juhu! Ja. Er der en købmand der? Hvornår er det nu, du lukker? Det er vel ikke sådan, at jeg lige kan smutte forbi bagefter og købe et par karton af cigaretterne? Så. Godt nok. Jo, jeg ellers går over til et nyt mærke, ja, det ved jeg ikke, om du har. Ja, nu er jeg Black Prince. Ja. De er lidt billigere. Ja, Henrik tog ellers også med herud. Men da han så den lille skov derude, eller hvor den nu er, og fik at vide, at der var en lille jagthytte, ja, så tog han flugs derud. Ja, han har taget sin nye bøsse med derud, så ham ser vi nok ikke her lige med det samme, nej. Men jeg må nu sige, at her er meget smukt herude på landet. Men jeg er lidt forundret over alle de løse hunde, der render rundt herude. For eksempel var det over ved, jeg tror det var over ved Rytterkær, nummer 17. Ja, der så jeg en lille firbenet, sød lille vovse rende rundt. Og her ved gården i Svinger, der så jeg en glammende hund også, uden snor. Jeg siger jer, det går ikke hjemme på gården i København. Nej. Og det sagde jeg også til Henrik. Sidste gang, der blev et farligt forstyr. På forsiden af BT og Ekstrabladet og alt det der. Nej, nej, nej. Så nu har vi ham her. Så ser jeg godt nok lidt død ud i øjeblikket, men det var det her med den officielle del. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan give mig en saks. Jo, det skal være. Det går så ikke mindre herude på landet. Hermed. Hermed erklærer jeg den 5. landlige Herringløse Festival for officielt åbnet. Gud bevare Danmark. Jeg er ikke helt på mærkerne i dag. Og jeg må lige se at få Henrik med, hvor han tager den henne. Skal jeg stykke arbejdshandske af? Det er da meget dæmmeligt. Ja. Okay, så går du til den anden side. 1, 2, løft benet. 1, 2, løft. Ja, ja, prøv lige at se her. 1, 2, løft. 1, 2, løft. Den går ikke, det er sådan lidt nede i knæene. Nu prøv igen, nu. 1, 2, whoop. 1, 2, whoop. 1, 2, løfte. 1, 2, løft. Ej, hvor er I koncentreret. Kig her op og grine lidt. 1, 2, løft hoften. 1, 2, løfte. 1, løft hoften. 1, 2, løft hoften. Ja, I skal også stå stille, så kan I bare komme.
Yeah.
Line fra Herringløsfestivalen femte gang, og vi skal rundt og snakke med lidt forskellige mennesker. Jeg synes, det er bare skide lækkert. Og hvad har du været med til at lave her, sådan i de forløbende dage? Mig? Nej, ham der sidder siden af. Nej, hvem? Nej, selvfølgelig. Jeg kommer kun som inviteret gæst. Trøj har vi så Palle, han står ved baren, og det var ham, der var den første, der fik sat det her Herringløsfestival i gang. Og ham vil vi så prøve at snakke lidt med nu. Hvad synes du om festivalerne her? Jamen, det er jo helt eminent. Folk er i enormt godt humør, og jeg synes, det er en lækker stemning, der er på festivalen i år. Hvad, Palle, har du nogen idé om, hvor meget øl, der bliver drukket på sådan en aften her? Jeg får lige at vide i min øresnegl, at der er drukket indtil nu, og hvad er klokken? Klokken er kun 8:55, det vil sige, at festivalen har kørt i 3 timer, og der er drukket 200 liter øl. Det er for den der. Så sige, at alt tyder på, at vi kommer til at mangle øl på et tidspunkt midt på natten. Har I ikke sørget for, at der er nok? Altså, vi har jo inviteret købmanden med til festivalen, så derfor regner vi med, at han måske på en eller anden måde kan skaffe os noget mere øl. Jamen, så må vi jo prøve at snakke med ham på et tidspunkt. Ja, købmanden sidder derovre, det er ham med livremmen. Foran os har vi Herringløse købmand, som har været med til at supplere øllageret her. Hvor mange gange har du været med til Herringløsfestivalen? Det er første gang. Det er første gang. Hvad synes du om det? Den er pragtfuld. Og hvordan med lambarderundervisningen? Hvordan gik det? Jamen, ved du hvad? Der var jeg med fra først til sidst. Lækkert. Og det gik godt? Det gik godt, ja. Jeg kunne det hele. Og hvordan har du været med til det der øllæret? Ja. Jeg leverede øllet, ja. Okay. Hvad synes du om at være med til Herringløsfestivalen her? Jeg synes bare, der var for vidt. Der var for lidt hvidløg i dressingen. Okay. Hvad synes du om lambarderundervisningen? Hvis man kunne komme til at danse lidt mere, så synes jeg, det var utrolig lækker. Okay. Hvad så med hvidvinen? Hvis der ikke var nogen, der spildte den for mig, så synes jeg, det var dejligt. Det vil sige hej. Og her i baggrunden har vi Good Time Jazz Band. Og vi skal nu prøve at snakke med Margareta Dahl, som er medarrangør i det her. Og hvor mange år har I været med i Herringløsfestivalen? Det er, ja, jeg vil næsten sige 2,5 år, for vi var inviteret. Nej, jeg vil sige 2 år. Tager det ikke lang tid at arrangere sådan en festival? Vi har det efterhånden i rygmarven, så det går rimelig hurtigt. Hvad med vejret? Og hvordan med vejret? Ja, de har jo lovet byer i dag, tordenbyer, men altså, det ser stadigvæk ud til at klare sig rimelig pænt. Vi håber selvfølgelig, at vi får en lun sommeraften. Og hvor kommer orkestret fra? Ballerup. Hvor mange kilo har du egentlig stået og stegt her? Jeg har stegt et sted mellem 35 og 40 kilo. Marineret lammekøller og marineret svinekarm. Og det har været uden ben, både lammekøllerne og svinekarmen. Og de har grillstegt på vores store grill her i cirka 50 minutter til en time. Det er jo ellers ikke så lidt. Skal de altid have så meget? Det er faktisk ikke så meget. Grunden til, at de ikke skal have så meget, det er, at de har ligget i den marinade i cirka 2 døgn. Og det er en møringsproces. De ligger i de 2 døgn, så når de har kørt på de 2 døgns marinade, så skal de kun have 50 minutter, hvorimod at de skulle have haft cirka 1,5 time. Ja, og her har vi så Kjeld, han er med en af medarrangørerne i det her show. Og Kjeld, hvor mange år har I været med til at arrangere Herringløsfestivalen? 5. Alle 5 år? Og I har ikke fået nogen børn indimellem? Jo.
jam med krav og planke. Vest jeres leger og snitende blanke. Røgt ikke renser og sorgbær. Silke skal vige for vadmelsklær. Den norske og jyske tegne. Nu skal vi sejre i grevens fejde. Babels grige skridtrønne hjelme skjuler sig bange skjælvende skjelme. Djævelen selv har den givet til pønt. Rustning og skjolde og jord og mønt. Bønder til for jyske tegne. Nu skal vi sejre i grevens fejde. Pigernes lads op ved skærme. Spraglede hermans hænder på standen. Møden nu skal den jyske mand. Bønder tømmer jyske knægte. Nu skal vi sejre i grevens fejde. Hanen har kaldet trændende gange. Stå nu kun fast, for vi er de mange. Fremtiden siger om os. Rigdommen knægtet os uden at slås. Bønder tømmer jyske knægte. Nu skal vi sejre i grevens fejde. Jeg synes bare, der var for lidt hvidløg i dressingen. Okay.